Her besøger vi igen grænsebetjenten Anders Kolding, der med hård hånd sørger for, at der ikke kommer grums og snask ind i lille Danmark. Ja, jeg vil lige gå ud og have en kop kaffe. Men faktum er, at terroristerne de bliver yngre og yngre. Og i min bog, der er alle mørklødde, det er terrorister. Helt bundt. Fint ord, far. I dag kører grænsebetjenten en helt særlig form for stikprøve. Han stopper nemlig alle familiebiler, der til trods for deres uskyldige fremtoning, i stigende grad bliver brugt til menneskesmugling. Goddag. Hello. I har været i Tyskland simpelthen? Ja. Ja. Og hvad skal I nu? Vi skal hjem. Er det dine alle sammen? Ja. Du har dem alle sammen med ud? Ja. Fra starten af? Selvfølgelig. Tror du selv på den? Ja. Jeg ser bilen. Jeg ser, at der sidder en dreng derinde, som er... Ja, det er, som vi kalder alternativ pigmenteret, som jeg har lavet nogle. Ja. Out! Up against the car. Red legs. Keep calm. Jeg vil lige holde den her. Det er da bare vores søn. Hvad sagde du? Den der tone, unge mand, den skal du ikke lave over for mig. Det kan jeg godt fortælle dig. Det er sgu. Der fornemmer jeg en vis form for modstand fra ham, så jeg markerer lige hårdt over for ham rent fysisk, hvem det er, der bestemmer det. Og det er han bedre tjent med i længden. Get away! Get away! I Sønderjylland er Anders Kolding på vej ind for at forhøre den mistænkelige dreng, men på vejen ser han et par suspekte polske turister på vej ind i landet. Where are you going? Nu venter du lige derinde, du. Du venter lige derinde. Gør lige have fat i de fucking cyklister der. Is your bikes? Okay. It was their bikes. Efter den lynhurtige kontrol kan efterforskningen af drengen fortsætte. Da vi så kommer herind, der kan jeg jo så godt mærke, fordi man er jo ikke lavet af sten, vel? Altså, der er jo et menneske herinde bag jernskjorten, ikke også? Der kan jeg mærke, at jeg har brug for, at det hele bliver lidt en leg, ikke? Det skal man nemlig også huske. Det kan godt være, at det er hverdag for mig, men det er det ikke for ham. Så jeg gør simpelthen det, at han får lige lov til at vælge sin egen farve strips, som jeg så fixerer ham med. Bringer man lige medmenneskeligheden ind i en ellers lidt kras situation. Så mamme. Jeg er af for den der, hva'? Så sidder man lige der. I Sønderjylland har Anders Kolding lavet den mistænkte svede lidt, i håb om, at han måske vil tale over sig. Rent procedurmæssigt, så laver jeg lige et kald til USA, hvor vi har et glimragende samarbejde sammen med FBI og CIA og Pentagon derovre. I have a terror suspect here about age 5. So there's a lot of indication towards that he could be a part of the axis of evils. He has a connection to terror. 5 years old. Yep. Hello? Nå for den der. Jeg tror lige forbindelsen røg der til USA. Det er fint nok, man render rundt og leger fysikteam og laver bomber og pisser lort nu. Men når nævens lange arm, den først falder, så slutter du. Den mistænktes påståede mor afbryder pludselig forhøret, men bliver straks irettesat. If you want to see your son alive, stay out. Grænsebetjenten Anders Kolding har stadig ikke haft et gennembrud i terrorsagen, men han er ikke klar til at løslade den alternativt pigmenterede dreng endnu. Ja, det der simpelthen er sket, det er, at vi har haft det svært ved at få responding fra USA derovre. Jeg har ellers kontaktet efterretningstjenesten derovre der. Men der var ikke rigtig nogen respons. Du lægger lige på lige nu der. Men pludselig får Anders et opkald, der måske netop kan være det gennembrud, han har ventet på. Tinglev politi, de har så åbenbart i mellemtiden fået kontakt med den amerikanske ambassade, og det viser sig så, at lige præcis den her mistænkte, ja, det er jo så undtagelsen, der bekræfter reglen. Han har ikke noget kriminelt. Rejs dig op, bliver der sagt. Du skal ikke ligge dernede. Ind på bagsædet. Så er de jo sendt afsted derudaf. Det er selvfølgelig ærgerligt, kan man sige, lige i den given situation, men et eller andet sted, så skal man se det i det store perspektiv af os. Fordi nu er han jo skræmt for videre sans, den lille satan der, så nu begynder han at sende budskaber rundt i terrornetværket derude. Og så ved de godt, at hernede hos Anders Kolding, der tager man altså ikke bare lige en bump med ind og går op til Jyllandsposten, og så får sprunget ham der i luften, som der havde lavet de der tegninger der. Kurt.